Hvad vil I have? Cola. Hvad der? Lorteprøve. Ja. Fanden ved I, hvad de kan lade Uzbekistan grænse op til. Jeg ville ønske, at jeg kunne lave den igen. Hvad er det? Det er morfars maskine. Hvad kan den? Det ved jeg ikke. Men det er forbudt at røre den. Farligt kan det være. Fuck, den er mærkelig. Der er en knap. Så jeg kan trykke på den. Kom, vi går nu. Kom, vi går nu. Nu er tiden snart ved at være gået. I må holde frikvarter, når I har afleveret jeres besvarelser til mig. Hvad sker der lige? Var vi i garagen lige før? Jo. Hvor er Mads? Endelig. Skal vi ikke tilbage til garagen? Det kan være, han er der. Jo. Hvad skete der egentlig? Det sidste jeg kan huske, er, at man startede maskinen. Det er sikkert derfor, at vi ikke må brøde den for morfar. Kan vi ikke bare ringe til din morfar og spørge, hvad der skete? Men han døde for flere år siden. Har du hele tiden haft det der? Nej. I skal lige finde jeres plads og tage blyant frem. Vi skal have en geografitest. Vil du godt lige være sød og lige skal prøve ud? Skal jeg nok. Kom. I skal blive her. Hvad har I gang i? I skal blive her. Mads! Mads, er du her? Du er nødt til at slukke for maskinen. Det er morfars dagbog. Åbn det. Står der noget? Der er sket noget. Dit mærke blev større. Hvad? Dit mærke på din arm. Han har skrevet, hvordan maskinen fungerer, men det er altså virkelig svært at forstå. Ved tidsspring går kroppen langsomt i opløsning. Du har fået et mærke i panden. Shit. Nu skal du slukke for det lort. Shit. Der står noget her. Sluk maskinen. Se side 6, 757. Fuck, den er helt tom. Hvad så? Er I klar til geografitest? Ja. Hej. Hej. Hej, Mads. Hey Mads. Godt at se dig. Hvor har du været? Jeg ved ikke. Det er som om, jeg har hoppet frem og tilbage i tiden. Vi skal stoppe den maskine. Nico, kan du huske, hvad der stod i bogen? Se side 6, 757. Men siden var jeg helt tom.
Hey, hvad er klokken? 3 minutter i 8. Hvorfor? 7:57. Jeg får det virkelig dårligt nu. Fuck, altså er du okay? Shit, tror du, han er død? Vi skal stoppe den maskine nu. Malte! Jeres mærker er væk. Det er din også. Hvad skete der? Ja, det er ikke lige meget. Vi er tilbage, har det godt. Så nu er alt som det plejer. Det ser sådan ud. Var det noget, vi skulle have en cola? Det lyder fandme godt.